rigtig mange, der angriber deres vægttab med den her mentalitet. Jeg spiser bare mindre, jeg spiser bare sundere, jeg laver bare lidt mere motion. Uden nogen form for struktur. Du kan sagtens spise sundt og stadigvæk tage på. Det er ikke nok at spise sundt. Det er en meget, meget fin start. Det er altid en god idé at få fjernet nogle af de her dårlige vaner og komme ind med nogle gode, sunde vaner. Og sund kost er altså en god, sund vane. Men problemet er, det får dig altså ikke hele vejen i mål. Du mangler kontrol. Hvad gør du den dag vægttab er gået i stå? Vil du så spise sundere? Altså, der er altså kun der er en vis begrænsning for, hvor meget sundere man kan spise. Nu har jeg lidt analogi her. Vær lige over med mig, for den er ikke særlig god. Men svar til, at du har en maskine, hvor du trykker på alle knapper og drejer på alle de her hjul for at sætte den i gang. Den skal nok komme i gang, uden tvivl. Men er det den her knap? Er det den her knap? Er det det her hjul? Hvad er det, der har sat den i gang? Hvad gør du næste gang, maskinen skal sættes i gang? Min point er, hvis du ikke ved, hvad du spiser og hvor meget du skal spise, så ved du heller ikke, hvordan du regulerer i det senere. Og løsningen er, få mere struktur på din kost. Det kan enten være i form af en kostplan. Kostplan er selvfølgelig fordel og ulemper. En ulemper er, at en kostplan er ikke beregnet til, du skal være på resten af dit liv. Den anden mulighed er kalorietælling. Kalorietælling har selvfølgelig også fordel og ulemper. Men modsat kostplan, så er kalorietælling mere en livsstil. Ergo, det er noget, du sagtens kan følge resten af livet. Personligt er jeg kæmpe fan af kalorietælling. Jeg har gjort det konsekvent i, ja, det er fandme mere end 6 år efterhånden, og hos mine klienter, der bruger jeg lidt en kombination af enten kalorietælling eller kostplan. En kostplan kan altså fungere, det er et fortrinligt vægttabsværktøj, men det virker kun, hvis det bruges i kombination med en professionel. Hvis du selv har erfaring med kalorietælling, det kan være negativt eller positivt, så lad mig høre om det i kommentarfeltet. Ja, lad os prøve at tale lidt om det her kalorietælling. Først lidt baggrundsinformation. Din krop bruger kalorier som benzin. Det er benzin til at holde maskineriet i gang, til at holde dine organer i gang, din fordøjelse i gang og alt det her. Den mængde energi, den mængde kalorier, du bruger til at holde maskineriet i gang, det kan du påvirke. Men din krop bruger selvfølgelig også kalorier til bevægelse, til når du dyrker motion. Og den mængde kalorieforbrænding kan du selvfølgelig godt ændre. Ja, men lad os prøve at sige, at din krop skal bruge 2.000 kalorier hver dag. Spiser du 2.000 kalorier, så du vil vedligeholde din vægt. Det vil sige, at du hverken tager på eller taber dig. Spiser du mindre, lad os sige, at du spiser 1.500 kalorier, så er din krop altså stadigvæk brug for 2.000 kalorier for at overleve. Så de her 500 manglende kalorier, det tager den så bare fra dine kaloriedepoter, som er dine fedtdepoter, og det er så, man taber sig. Modsat spiser du for meget, spiser du 2500 kalorier, altså 500 kaloriers overskud, så kroppen skal stadig, som sagt, stadigvæk kun forbrænde. Den forbrænder kun de her 2000 kalorier, så de her 500 kaloriers overskud, altid husk, kroppen smider ikke noget ud. Så de her 500 kaloriers overskud, de ryger ned i dine fedtdepoter, og det er derfor, man tager på. Ja, så hvorfor tælle kalorier? Normalt, når man tæller kalorier, så er det selvfølgelig et vægttabsperspektiv. Og her er formålet selvfølgelig at sikre sig, at man er i kalorieunderskud. Og der er mange fordele og ulemper ved det her. En af fordelene er, for nogle så fjerner det her stress med, og den her tvivl med, spiser jeg for meget til at tabe mig. Alle, der har været i et vægttabsforløb, kender til den her mentale kamp, der foregår 24-7 ind i hovedet. Spiser jeg for meget? Taber mig overhovedet? Skal jeg spise lidt mindre? Skal jeg lave en times cardio mere? Skal jeg bla bla bla? Alle de her tanker kommer især, hvis vægten ikke lige har rykket sig endnu. Fordelen ved det her kalorietælling er, at du ved, hvor meget du forbrænder, og du ved præcis, hvor meget du spiser. Spiser du mindre, end du forbrænder, så vil du altid tabe dig. Det kan godt ske, lad os sige den ene uge, forrige uge, der rykkede vægten så 1 kilo, et halvt til 1 kilo, og den uge er der bare ikke sket en skid på vægten. Det er altså ikke fordi, de vægttab bare lige pludselig går i stå fra uge til uge. Det kan være væskeophobning. Det kan være, at væskeophobning kommer blandt andet, hvis du lige pludselig har spist mere salt. Det kan være, at du spiser noget andet mad, end du er vant til. Det kan være, at du er menstruationscyklus har også en påvirkning på væskeophobning. Alt det her går ind og påvirker tal på vægten. Det kan faktisk sagtens ske, at du godt har tabt fedt, men fordi fedttabet ligesom er blevet udlignet med en øgning i vægt fra vand, fra væske,
så ser det ud, som om der ikke er sket noget, og det er faktisk ud, som om du har taget på. Men bare roligt, det stopper altså ikke bare lige pludselig. Hvis du er underskud, så taber du dig. Ja. Den næste fordel er, og det må jeg nok erkende, det er selvfølgelig min øllings. Der er plads til snacks. Og helt uden det går ud over samvittigheden. Det er aften. Du har lige spist aftensmad. Du sidder på sofaen og ser Netflix. Og tjekker og tæller dine kalorier og siger, what up? Jeg har fandme 400 kalorier tilbage. De her 400 kalorier kan du bruge på lige præcis, hvad det passer dig. Der er selvfølgelig også plads til snacks i andre typer kurer og andre typer diæter. Men det medfølger ofte en eller anden form for skyld, en eller anden form for skam og tvivl. Altså, fordi du ved jo ikke, har jeg overhovedet plads til de her snacks? Har jeg plads til det i mit kaloriebudget? Er jeg nu stadigvæk i kalorieunderskud? Taber mig det? Har du ødelagt mit vægttab og alt det her? Den tvivl er helt, fjerner du 100% ved kalorietælling. Fordi du ved, der var plads til de her kalorier. Jeg bruger det personligt meget til at spare op til weekenderne. Jeg taber mig omkring de her 3.000 kalorier. Så alle hverdag, eller ikke hverdag, søndag til torsdag, der spiser jeg 2.500 kalorier. Det vil sige, at jeg sparer 500 kalorier op de her 5 dage. Det betyder, at jeg har 4.250 kalorier, jeg kan spise fredag og lørdag. Og ja, hvis jeg spiser 3.000 kalorier hver dag, det vil ikke være nogen forskel i vægttab. Der er ikke noget magisk ved at spare kalorier op. Men livet er sgu bare lidt sjovere, når der er plads til lidt hygge i weekenden. Ulemper. Hvor det fjerner stresset hos nogen, så er det desværre en yderligere stressfaktor hos andre. Og der er flere faktorer relevant at kigge på her. For det første, så er det synes jeg er lidt sjovt. Der er rigtig mange, der indser, at den her sunde salat med kartoner og ost og dressing, eller de her par håndfulde nødder, du får i løbet af dagen som mellemmåltid, så flere gange hen over dagen, det løber altså op i overraskende mange kalorier. Det næste, det er selvfølgelig stresset ved selve det at skulle veje maden. Men her skal det altså siges, at alle, jeg har arbejdet med, som har haft den her tvivl og de her tanker, før de gik i gang, de forsvandt, de her tvivl og de her tanker forsvandt ret hurtigt. Det indså ret hurtigt, det var unødvendigt at stresse over det, for det er altså ikke særlig besværligt. Og det blev endnu nemmere med tiden. Altså, da jeg startede ud, der brugte jeg Excel, så skulle jeg se bag på næringsvarerne og skrive det ind i Excel. Se, det var besværligt. Den anden ulempe er, det er lidt det, vi lige har talt om, det kan være tidskrævende, især i starten. Du skal veje maden og alt det her. Men du vil ret hurtigt indse, at du får en god fornemmelse for øjemål. Inden længe, så skal du slet ikke bruge din bad køkkenvægt længere. Altså, jeg vejer kun det mad, jeg normalt ikke spiser. Altså, hvis jeg spiser det samme, jeg gider ikke veje min mad, men kommer der en eller anden ny fødevare, så du ikke har helt styr på, hvad vejer det, og hvordan vejer det i forhold til øjemål og alt det her. Så vejer jeg det igen. Sidst, der er mange, der mener, det er en fanatisk tilgang, og det skal man da også have meget lov til at mene, men jeg mener, det er skide rart at vide præcis, hvad jeg propper i min krop. Det fjerner den her tvivl, som vi har talt om. Især hvis du træner, så er det altså, du risikerer at spille din tid, hvis du ikke ved, giver din krop lige præcis det, den har brug for. Så selv hvis det er bare for fanatisk, er det så ikke bedre at tage på? Fordi det, du gør lige nu, det virker tydeligvis ikke, så er det da for åndssvagt at fortsætte, fanatisk eller ej. Desuden så er vi som mennesker ekstremt dårlige til at estimere og til at gætte kalorieindholdet i det, vi spiser. Studier viser, at vi underestimerer med 50%. Det vil sige, hvis du tror, du spiser 1000 kalorier, du har så lidt en idé, at man spiser nok 1000 kalorier hen over dagen, så spiser du højst sandsynligt 1500 kalorier. Ja, det var dagens video. Jeg håber, det kunne bruges. Jeg vil som altid værdsætte en like, en kommentar eller en deling. Ja, ellers så må I bare have en fantastisk dag.